Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi til træf i Flyby Supraen. Det er ikke den her heroppe. Så følg med efter introen. Vi kører nu! Som sagt, så skal vi til træffedag, så vi skal ud og køre Flyby Supra. The world's fastest Toyota Supra, almost. Vi skal ud til Gran Turismo ude i Albertslund og se på nogle fede biler. Vi skal lige have vasket Supraen hurtigt, inden vi kan køre. Så skal vi lige forbi tanken og have noget at drikke, og så har jeg lige et pick-up på vejen, inden vi skal ud. Så vi har faktisk skide travlt, så jeg håber... Hvor skal I hen? Kom nu her. Så jeg håber, I har tid til at følge med, fordi det bliver nok skide sjovt, tror I, ikke? Ja, det tror jeg. Er I klar? Vi kører nu! Inden vi kører afsted, så skal vi lige have vasket Flyby Supraen, fordi den er blevet en lille smule beskidt af bare at stå helt stille. Og jeg tænker, at nu har vi så chancen for lige at prøve vores nye foamer her fra Meguiar's og se, om den er bedre end, en Cashas standard, man kan købe med til. Jeg skal lige fortælle dig, at det der fylder med i kittet, der vil sige, nu har jeg fyldt hele flasken i, der fylder med, og den fylder kun hertil. Så når I køber den her på et tidspunkt, så køb nu nogle af de store sæbebeholdere, så I har nok sæbe. Jeg er spændt på at se, om der er til meget mere end en bil, men vi finder ud af det nu. Så er I klar? Fordi... Sådan, det var lige en hurtig overgang. Der er så meget tilbage her, men det sidder rigtig godt fast, det skummer rigtig godt. Prøv at se, det bliver stadig siddende. Det gør den altså ikke på Cashas, så thumbs up for det her produkt. Og så bruger vi handsken. Og så bruger jeg mikrofiberklude til at tørre af med. Jeg bruger ikke vaskeskin. Og jeg har egentlig købt nogen hos Biltema, som er ganske udmærket. Men det fungerer, så lad os gå i gang med det. Gran Turismo Car, halløjsa. Biltræf i dag. Det er fantastisk. Det er slutningen af august 2019, og det er 25 grader. Måske kun 23, men det lyder bedre med 25 grader udenfor. Så det er super godt vejr, altså t-shirt og korte bukser, hvem har regnet med det? Og lige så snart der bliver grønt, så giver vi en gas, fordi jeg har kørt omkring 150 km i timen herudaf, og så var det selvfølgelig rødt, så må jeg lige stoppe, sådan er det jo. Men når det nu er, at vi får grønt igen, så er det op på 300 timer, fordi så tager det jo kun den halve tid at komme det ud, og så vil det være fuldstændig åndssvagt ikke at gøre det, når man nu kan helt lovligt, eller i hvert fald man kan, ikke? Så vi giver den gas, så vi kan se at komme afsted. Så er I klar? Der er grønt. Nå, pyv her. Vi har en anden plan. Vi har besluttet os for alligevel ikke at køre 300 km i timen her på landevejene, fordi vi fandt ud af, at det faktisk ikke... Det kan godt være, at bilen kan, men det er som om de andre, de følger ikke helt trafikken. Så lige efter vi var ved at have sådan en nervet ulykke, så besluttede vi os for, mig og min co-pilot. Og jeg har glemt. Dammit. Nå, mig har besluttet, at vi sætter hastigheden ned til 150 km i timen, fordi det giver alligevel bedre mening. Yes, mit første stop. Herude. Fuck, der er mange fede biler allerede. Det er lige startet, og prøv at se her i baggrunden, hvis jeg kan zoome rundt. Ah, det går ikke. Se lige der, hvor mange
nogle fede biler. Nu skal vi rundt og se, hvad der er. Er I klar? Så kører vi. Her står vi foran den fedeste MR2 replica Ferrari. Det er virkelig, virkelig godt lavet. Nu skal I se, hvor godt det er. Kan jeg holde med hentet? Jeg har fundet min næste bil, jeg skal have efter at flygge i Superen, og det skal helt sikkert være den her Audi R8. Så nu, mens vi alligevel er ude på træffet, så gør jeg lige, når jeg kører mit dankort igennem, og så har jeg den bil, jeg gerne vil have. Ikke? Er det ikke bare nemmere at gøre det på den måde? Jeg tror, jeg gør. Kom, vi går. Det kan ikke være så svært. Jeg har faktisk fundet en R8, der passer bedre i min farve. Hvis det skal være, så skal det være den her. Så den ser jeg lige her. Hvad så, Brian? BF Lifestyle. Du er da ikke den eneste, der har en Viper i Danmark her, man. Prøv lige at se, hvad der er her. Hvorfor er du her ikke? Jeg er så heldig, at jeg lige skal op og låne toilettet, så nu kan I lige se, hvor fedt det er heroppe på Gran Turismos kontor. Prøv lige at lægge mærke til det her. Ferrari-røde bruger, det ser ret fedt ud. Nå, men vi skynder os ud igen, inden der er nogen, der opdager. Vi ses. Til den her fede blå bil og den her fede orange Lamborghini. Nu skal I bare se her.
Prøv at se her, kan I se, det er det samme. En fed blå bil og en fed orange Lamborghini. Det holder. Festen er slut igen. Nå, så er det vel tid til at smutte hjem, så jeg kan hjem og sove og få min Visa Lulesøvn, så jeg kan blive ung og lækker til i morgen tidlig, hvor jeg skal på arbejde, så lad os se at komme afsted. Nå, så er vi på vej hjem fra et fedt træf ude hos Gran Turismo Cardia. Fuck, der kom mange fede biler. Der var mange, der var gode til at både lave hjulspind og larm. Fedt arrangement. Det må vi helt klart ud til næste gang også. Så fedt. Jeg ved ikke, om I kan sige noget på den her video, eller om det er for mørkt, men... Hvis I synes, det er fedt, så husk nu at like og subscribe og tryk på klokker og alt det shit der hele tiden. Altså, bare like mit video, gør ikke noget andet. Så jeg siger tak for i dag, tak fordi I kiggede med, selvom det er skide mørkt. Tak.